alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der skal vi snakke om en tilstand, som påvirker rigtig mange mennesker. Det er nemlig hælsporen. Og jeg ved, at det er noget, der kan påvirke. Jeg har ikke statistisk set tal på det, men rigtig mange af de mennesker, jeg behandler, har haft hælspor eller har hælspor, når de kommer til mig. Det er en tilstand, som påvirker hælen, og når man træder på hælen, når man ligesom støtter på hælen, så kan der være et ja og et stød, der kommer op af benet. Og det kan gøre virkelig ondt, især når det er, at man kan forestille sig, at man går rigtig meget på sine fødder. Så det er en tilstand, der kan gå ondt relativt mange tidspunkter på dagen. Så vi kommer til at kigge på, hvad præcis det er, og hvordan man behandler det, og hvordan man måske også kan forebygge det, hvis det er, at man har fået det. Eller hvis man gerne vil undgå det i fremtiden. Så hvis vi starter med, hvad hælspor egentlig er, i bund og grund, så er det en overbelastning i den svangscene, vi har under foden. Altså hvis vi forestiller os, det her det er foden, så har vi ligesom en svangscene herinde under. Og hvis den bliver for overbelastet, så kan den ligesom trække i alle led, som vi har rigtig mange af i vores fod, og kan give den her hælspor-tilstand. Hvordan får man hælspor så? Hælspor kan komme af overbelastning af den her svangscene. Den kan komme af, at man i alt for lang tid har stået eller gået, som har ført til et overstræk eller en belastning af den her side, og kan give en skade af senen. Derudover så kan det være forkert fodtøj. Klipklapper er for eksempel noget af det værste, man skal gå med. De der gentagende stød, der kommer, når det er, man går med en klipklap, det er ikke super godt, og kan gøre, at man får endnu mere ondt, hvis det er, at man allerede har en hælspor. Så skal man virkelig holde sig væk fra klipklapper. Overvægt kan også være med til at give noget hælspor, i hvert fald kan medføre til en hælspor, fordi vægten, der jo så bliver båret af vores fødder, er relativt mere end hos andre, og kan være med til at forårsage en hælspor. Hvis vi så skal snakke om behandlingen af en hælspor, hvordan vi kommer væk derfra, den kan oftest føles meget uoverskuelig, men det behøver ikke at være så besværligt. Man kan gøre rigtig mange ting for at komme af med en hælspor. Det første, jeg vil sige, det er, at man skal prøve at slappe af og sætte noget kulde på. Fordi det kan være rigtig godt for senen at få noget ro, fordi den netop har fået en belastning, en overbelastning. Så noget hvile og noget is kan være første step. Næste trin, det er fodtøjet. Man kan jo kigge på det, fordi som sagt, klipklapper er noget af det værste, man skal bruge. Noget, der er godt støddæmpende, noget, der kan passe på vores vægtfordeling i foden, når vi går, er også afgørende for at få hvile på den hælspor, man måske har haft. Men derudover så vil det ikke være nok at gøre. Det vil være sandsynligvis rigtig fint at få noget udstræk ind. Få udstrukket sin svangscene ud, få strukket sin læg ud, hvis man forestiller sig, at det her det er simpelthen vores læg, vores fod og vores læg. Så strække lægen ud kan være rigtig godt, fordi man får ligesom alle senerne brudt ud og få den til at blive lidt mere bevægelig også, og lidt mere sådan afslappet og lidt mere mobilitet i foden. Så nogle gode øvelser til at strække lægen ud, de kan altid googles, men hvis man skal have en med herfra, så kan man eventuelt stille sig op på en trappe eller et lille trin, hvis man har en stepbænk derhjemme for eksempel. Så kan man med fordel stille sig op af den, lige med fordelen af foden, hvis man skal sige det sådan, hvis man forestiller sig, at det her det er tærne, så stil sig lige foran, eller lige på forfoden af trappen, og så simpelthen bare lade hælen falde ned. Ikke noget med at gå op og ned hele tiden. Det kan være fint forebyggende, fordi så er det, vi begynder at styrke foden. Det er også rigtig fint. Men ikke hvis man har en hælspor. Så vil jeg klart anbefale bare at lade hælen falde helt ned, og så mærke et rigtig dybt stræk op i lægen. Det vil de fleste sandsynligvis kunne mærke giver godt, hvis man har haft en hælspor. Derudover så vil jeg selvfølgelig også anbefale, at man tager til egen læge og fysioterapeut, hvis man har en udfordring med en hælspor. Fordi det kan være, at de kan give nogle ekstra øvelser og teknikker, som kan lindre på smerten og hjælpe på at få det fjernet lidt. Jeg ved, i værste tilfælde vil der faktisk være nogen, der har brug for noget medicinsk for at komme lidt i bund og komme af med nogle af de her smerter. Men forhåbentlig så kan man gøre meget, inden man når så langt, at man skal have noget medicin for sin hælspor. Så det var lidt i forhold til behandlingen af hælsporen. Hvis det er, at man gerne vil forebygge det, hvis det er, at man hører den her video og ser den her video og tænker, det vil jeg gerne undgå,
så kan man også gøre det. Det første, som sagt, det er fodtøjet. Altså hælspore og klipklapper, de hænger sammen. Så drop dem, også selvom det er sommer. Så det er lige før, det er bedre at gå i bare tæer. For det første. For det andet, overvægt kan have en påvirkning, så det kunne være smart at opretholde en sund vægt måske, om ikke andet. Men generelt undgå alt overbelastning i foden og eller af fødderne. Så kan man nå rigtig langt. Og hvis det så er, man strækker godt ud i lægen, og måske endda sørger for at lave styrkeøvelser for lægen og for foden, så kan man undgå rigtig, rigtig meget. Jeg har selv døjet af en hælspore, og med de udstræk, jeg lige gav for et par minutter siden, samtidig med at så lave den som en stræk, eller som et styrkeøvelse, har gjort, at jeg ikke har haft problemer med hælspore i rigtig mange år. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår jeg sidst har haft en hælspore. Men sørg for at strække den godt ud, lad hælen fatte godt ned, når det er, du strækker ud, og hvis det er, du vil lave den om til en styrkeøvelse, så skal du simpelthen bare komme op, lave den her op- og ned bevægelse, den her leg øvelse, hvor at hælen kommer op og ned og rejser sig. Så får man styrket ret gode muskulatur rundt omkring foden og i lægen, som kan hjælpe med at støtte fødderne. Så det var alt for i dag. Jeg håber, at det ikke gav mening for jer, og jeg håber, I kunne bruge det til noget. Og at det var spændende at høre om. Jeg håber, at I får en rigtig god dag, og så tak for at se med.